tid at spille. Sæt nu den flaske whisky fremme. Nu skal jeg sige dig et par ting, min fine ven. Jeg er bare så træt af at blive slæbt rundt af sådan en lille vindtør landkrabbe som dig. Jamen, kaptajn, hvad alle de står og siger? Lad være med at afbryde mig, din usling. Jeg er led og ked af at blive bragt i fedtefadet, bare fordi du skal stikke din lille lede opstoppernæse ind i ting, som ikke brager dig en skid. Jamen, hør nu. Lytte mine bremsejl. Nu holder du eller med din lille lede drengerøvskæft lukket. Hvordan kan du det hele taget tage dig selv alvorlig, mand? Du bruger jo flere timer om morgenen for at stå og fyndtøre din lille lede afbladet undskyldning for en hårdusk. Og hvad er det med den der skingre falset? Man er ved at blive sindssyg af at høre på den hele tiden. Og hvad med den gang, vi skulle ud og redde kongs Ottokars scepter, blev der skrevet noget om gode gamle Haddock? Næh, det gjorde der sørme ikke, næh. Der blev skrevet om den lille helterapporter og hans gerninger. Næh, gamle Haddock var nemlig ikke fin nok længere. Kaptajn, de har jo drukket. De aner jo ikke, hvad de selv siger. Så giv mig dog den flaske whisky. Hylsefingrene væk, din skide irriterende lort. Du skal fandme ned med at kommandere med mig. Skal du aldrig ud og score nogle damer, hva'? Eller du måske homokal, er det det, du er? Gud du så, din lille lede svans. Der må sgu da være en grund til, at du aldrig har scoret en eneste dame i alle de hæfter, der er blevet skrevet om dig. Tag den, din landkrabbe. Føj for satan. Tone Sol, kom herind, din senile, afkalkede gamle nar. Pendule drejer lidt længere mod vest. Åh, jeg er kraftedeme så træt af det pendul. Jeg tror, jeg tager det pendul og sparker det så langt op i dit demente røvhul, at du aldrig nogensinde vil glemme det. Her, tag den, du, din gamle, hysteriske nar. Sådan, du. Og sådan. Og lad os så komme ud og få nogle bajer og nogle kællinger.